Velkommen på denne fantastiske YouTube-kanal Troels Trierkunst. Vi befinder os i dag i det lyriske hjørne. Det er jo sådan, at som man ved, så kan man sende sine digte ind her og få dem læst op af undertegnet og til musik af undertegnet desuden. Og her har vi i skarp konkurrence med en masse andre indsendte digte udvalgt to af en digter, som hedder Else Hedetur, Hedegaard og Høsthansen. Else Hedegaard Høsthansen. Hun har sendt to digte ind, og det første hedder En tango for to. Det er jo billigt. En tango for to. At have store bryster, de er købt og betalt. Hvad er der galt? I frost og kulde, så titter de frem. Jeg vil ligne en dulle, ligesom Tulle. For mændene, de ser kun de store bryster, så får de uartige lyster, mens konen derhjemme sine bryster godt kan gemme. Her kommer andet digt af Else Hedegaard Høsthansen. Til ham, om ham, på engelsk, to him, about him. En mand har en pølse, som røber en følelse, når gylden den strammer. Drømmer han om mere end en krammer. Kvinderne forstår, hvad han ville i går. Med Viagra, han giver den gas. Han er rigtig godt tilpas, for han er i byen. Sikke et syn, mens konen derhjemme alt om pølsen godt hun kan glemme. Ja, send dine digte ind til denne fantastiske YouTube-kanal, hvis du vil have den læst op af undertegnet. Send digtene til shop.troelstrier@gmail.com og kom bare frit frem. Så bliver de læst op her.